du holdt din kæft 5 minutter. Smoke. Yes, my friends. Yes. Deploying flashbang. Incendiary. Grenade out. Okay. Smoke. Throwing Yeah. flashbang. Throwing a grenade. Flashbang. Throwing flashbang. Throwing smoke. Laying down smoke. Ikke? Har du hørt, der er ballade ude i Brøndby nu? Ja. Politiet, de har trykket staven, og så har de haft tårgas fremme Ja. Må hvem? mod Brøndby-tilhængerne. Deploying flashbang. Jeg kan godt forstå, at de er helt væk. Hvis jeg var den skub, han så også bare provokeret alt, hvad jeg kunne. Hold kæft, der spørger hele spørgen. Ja, 100. Jeg synes, det er sindssygt, de ikke kan slå med det reservehold og det nye system, de kører. Jeg forstår det. Det er altså også en god, det er et okay mål, Nikolaj Jørgensen scorer. En flad inderside. Kæminski, den han redder der. Nøj, den er vigtig. Ja, den der til sidst. Nej, hvor Ørnskov. Ja, jeg vil. Jeg kan også til at kysse en støvler der.